Det er en sig sag at komme efter, eller komme før Niels, fordi sagen er, at køen til Niels' koncert her lidt senere var væsentligt længere, end den var til vores, selvom der var en halv time til vi skulle på. Men så smagte det da lidt noget. Velkommen her hos os, tak, Havsgaard, og Janne, tillykke med på lørdag. Tak. 75. Ja. Og det er blevet taget hul på fejringen, som det så hører bør. Ja, 75, jeg hører rigtig dårligt, vil du sige. Det behøver måske ikke at jogge i, men der var en kæmpe fejring i telt 1 i fredags. Og nu vil jeg stille et af de spørgsmål, som jeg selv sidder for hver babbels over. Nå, det bliver godt. Hvordan havde du det med det, Niels, at blive fejret på den måde? Ved du hvad? Jeg vendte mig for bagsende hurtigt til. Og det var heller ikke længe inden den der følelse af, nej, det er der for mig. Den fortog sig til. Det er der egentlig ganske rigtigt.